I Danmark tales der meget om grænser, mindretal, integration og om dem og os. Grænseforeningen taler om de ofte oversete mindretal i det dansk-tyske grænseland. Grænselandets historie viser, at modsætninger kan mødes og at kulturmøde kan lykkes. Det er ikke længe siden, at danskere og tyskere ikke brød sig om hinanden. For blot få generationer siden var der krig og ufred i det dansk-tyske grænseland. I dette klima blev de første lokale grænseforeninger grundlagt. Målet var at støtte det danske i grænselandet. Med grænsedragningen i 1920 opstod det danske mindretal i Sydslesvig og det tyske mindretal i Sønderjylland. Grænseforeningen blev oprettet som en paraplyorganisation for foreninger i hele Danmark, der ville støtte det danske mindretal. Særligt efter 2. verdenskrig og nazismens sammenbrud tilsluttede mange sig sagen om at opbygge danske skoler og kulturinstitutioner syd for grænsen. Langsomt skete en udvikling imod forsoning mellem dansk og tysk i grænselandet. I 1955 kom en gensidig anerkendelse af mindretallene, og med den fulgte tilnærmelser og dialog, så retningen blev ændret fra imod til med hinanden. I dag ses den kulturelle mangfoldighed i grænselandet som en ressource, og mindretal og flertal lever i fred og harmoni med hinanden. Man er forskellige og samtidig fælles. Det er det, Grænseforeningen kalder en åben danskhed. Vi mener i Grænseforeningen, at vi skal lade os inspirere af grænselandet i møde med andre kulturer. Grænseforeningen for en åben danskhed.